Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til en ny serie, som jeg har startet på min kanal. Det her, det er Towny, episode 1. Ja, yeah. Towny, det handler egentlig om, at man har en by, eller man laver sin egen by, og så skal man få spillere med ind på sin town, og det bliver sådan rigtig hyggeligt, og jeg har allerede gået rigtig godt i gang. Jeg startede for nogle dage siden, faktisk en uges tid siden, og jeg startede nu på livestreams og sådan noget, og vi har fået en masse med ind fra, så, altså af seere, som har kigget med på streams og sådan noget, så det er super hyggeligt. Lige nu, hvis vi skriver /t, så kan vi se, vi er 39 medlemmer. Så det er super fedt. Vi har assistant, det er to personer, udover mig selvfølgelig, som er borgmesteren. Det er Dus, og det er Holstappen. Og det er dem, som er sådan admins herinde, det er dem, som også kan bestemme. Og ellers så har vi egentlig bare super mange medlemmer her, så det er super fedt. Så ja, det er egentlig Towny, eller det er ikke Towny, men det er sådan, hvem der er med i Towny og sådan noget. Så ja, og... ja, så har vi sådan et board her. Velkommen til Dyrtek City, den berygtede streamers helt egen by. Boom. Det er nok et, jeg laver om på et tidspunkt. Men i hvert fald, yes. Town size, vi har 52 plots. Det vil sige 52 16 gange 16 områder. Hvilket er rimelig meget. Men vi kan altså have 312. Så ja, og det er simpelthen fordi, vi har så mange spillere her med. Så det er derfor, vi kan have 312. Ja. Lad os kigge på nogle af de andre ting. Det koster 520 at holde den op om dagen, og vi har 2.600 i banken. Og vi har gjort sådan, så at hver eneste spiller herinde, de skal betale 30 af de her in-game penge om dagen for at blive boende. Så på den måde tjener vi penge. Men ja, jeg tænker, at vi skal vise lidt rundt her i sporen. Man starter simpelthen her på de her blocks her. Til de her skilte her, hvor der står Dyrtek Spawn. Og så starter man herinde i det her. Det er ikke så fancy dog, men ja, det er fint nok. Hvor vi har sat nogle ting op. Der er i hvert fald en masse skilte. Donationer. Bum. Doner til Dyrtek her. Og det var simpelthen fordi, der var så mange, der bare kastede ting til os lige i starten. Og sådan af folk, der så med på stream og sådan noget. Så vi satte altså den her kiste op til det. Så folk kan gøre det her i stedet for. Vi har noget borgmester Dyrtek, der skal vi måske have nogle admins op, jeg ved det ikke, det er i hvert fald Dus, der har sat det her op. Regler og andet. Her der har vi en lille hjælpetavle, vi har nogle regler. Lad os gå over den her først, det er nogen, som vi har sat op. For at få penge, skal du skrive /jobs browse for at se jobs. Tag jobs join miner for at få penge ved at mine. Skriv så warp mineverden for at komme hen til minerne. Det koster $30 per plot, du har hver dag, så altid husk at have nok til, at du kan blive boende. Et plot koster $200 pt. Hvis du har boet, hvis der har boet nogen før, så kan det blive billigere. Dyrtek Gaming er borgmesteren og streamer tit herfra på Twitch. Så hold øje, når han går live, så kan I nemlig komme med. Det er sådan, det vi har sat op til hjælp, det er sådan, hvordan man får penge og sådan noget, sådan så vi hjælper borgerne lidt, tænker vi. Fordi der er nogen, som spørger, hvordan får jeg penge? Hjælp! så der har vi sat den her op, så der kan vi endelig bare svare sådan, gå over til spawn og læs skiltene. Så det er jo super. Regler, respekter andres bygninger, tal pænt, maks 2 plots per person, ikke tænke om at blive assistent. Og assistent, det er ligesom det som Dus og Holstappen der, og der er nogle stykker, der er tækket om det her. De får ikke assistent, desværre. Sådan er det bare, fordi ellers så ville de kunne ødelægge alt muligt, og det vil vi ikke risikere, men vi vil gerne have en fredelig by, så det er jo det super, at vi har det. Det er tilladt at putte om prisen, man må ikke lave fælder i ens hus, respekter at folk streamer /filmer, have det fedt i Dyrtek City, og det er nemlig det, den hedder, Dyrtek City. Så ja, det er egentlig super. Town chat, det er sådan, at man kan skrive til ens town, så er det kommanden der. Og så har du sat den her op også. Så det er jo super. Men lad os da tage et kig på byen. Man kommer ud her. For det har vi ikke rigtig lavet noget fancy ud over. Altså uden for byen. Men sådan her ser den altså ud. Udenfor. Og det er sådan her stierne, det ser ud. Og så kan man egentlig bare se husene her. Hvis man kigger ned i chatten. Så når man går herind, så står der bysporen. Hernede.
Så det er jo super. Og så har vi også sat den ud til, at når man kommer ud på stien, så står der sti hernede i chatten. Så der kan man også se, når man går ind på andres grunde. Det her, det er min, borgmester Dyrlix, det er mit hus. Det kan vi komme tilbage til lidt senere. Men lad os da tage et kig på folks hus. Det her, det ved jeg, det er Dus, der bor her. Bare et Dus. 4.4.2015. Men ja, det her, det er i hvert fald simpelthen hans hus. Og han har da et fedt designerhus, må man sige. Så ja, det er Dus hus. Og her, der har vi... det er Sørensen J Gaming, der bor her. Hvem har vi her? Det er Simon KS, der bor her. Nu går vi lige overall, hvem der bor her. Vi har Lasso, det er min lille søster faktisk, hun vil gerne spille herinde, så det er jo super hyggeligt. Det er det Sisse. Hun er en meget aktiv spiller faktisk, så det er jo super, at, ja, at vi har hende med. Heroppe der bor Holstappen. Han har ikke lavet så meget endnu, men han er da begyndt lidt, så det er jo super. Også. Derinde der ved jeg, der bor Dax Gaming. DaxGaming.dk hedder han. Og han er også rigtig aktiv, så det er også super fedt. Krishabo bor herinde. Jeg ved ikke, om vi skal gå ind og sige alle navnene, men nu går vi bare over all lidt. Hvem der bor her? Herinde der bor Neldo, ved jeg. Han er også rimelig aktiv. Så ja. Det er jo fedt nok. Jeg synes, Tavli, det er rigtig, rigtig sjovt, fordi der kan man virkelig spille med... med dem, som ser med. Det er jo fedt at kunne spille med jer, som ser med. Det er super. Så ja, det er da en enestående mulighed for jer også at spille med mig. Det er Panda, der er i gang med at bygge hus her. Hvor mange er egentlig online? Man kan skrive T-online. Okay, vi tog online. Det er mig, og det er Panda lige nu. Du var også inde lige før. Ja. Yeah. Det er i hvert fald byen det her, og den går ned til, den går lige hernede til, og så er der ikke flere. Det her plot, det er til salg for 150, det er simpelthen fordi, der er en, der har boet her før, og så hvis jeg fjerner det sammen med det her, det er også til 150. Så ja, men I skal da alle sammen være velkommen til at joine mig og Dus, og jeg er primært mig og Dus, faktisk. Vi spiller rigtig, rigtig meget herinde. Så I kan bare komme ind og joine, og hvis vi er online, så kan I TP til os, og så kan I join vores town. Vi er friske på nye medlemmer hele tiden, for byen til at vokse. Det her, det er sådan noget lidt subscriber-by, follower-by. Så det synes jeg i hvert fald er rigtig, rigtig hyggeligt at spille med jer. Så ja, men jeg tænker, at vi skal gå op lige og kigge på vores hus, eller mit hus, så vel at mærke. Jeg har nemlig ikke så meget herinde. Jeg har kun det her, og der er ingen ting i kisterne. Og heller ikke noget i ovnene. Så ja. Men det som der er spændende, det er faktisk det her. Whoop. Det her. Det er det der er spændende. Det her, det er mig og Dus, som har tilsammen lavet det her. Det her rum hernede, hvor vi deler vores items. Fordi at vi bor jo meget, meget tæt på hinanden. Og nu skal vi lige op her. Bum. Sådan kommer man op. Ja. Så det er mit hus. Og nedgangen fra mig ned til den der. Ikke så hemmelig grotte mere, for nu har jeg jo vist den. Men i hvert fald, det er vores sted. Og du sådan har en indgang her. Hernede til. Så ja, og hernede der har vi alle vores ting. Ja, så det er sådan, vi har vores items. Ja, yeah, det vil jeg lige vise. Og ellers så ved jeg ikke, hvad jeg vil vise herindefra. Jeg vil lave nogle videoer herindefra, hvor jeg viser, sådan, hvor langt vi er kommet. Og filmer nogle clips herindefra, hvor vi måske bygger noget. Jeg tænker, det kunne være meget sjovt at lave sådan en serie herinde for Tavni. Og det er noget, jeg har tænkt lidt over. I starten så tænkte jeg, okay, jeg vil bare streame herindefra. Men der var mange, der foreslog, hey, hvorfor laver du ikke video herfra? Det er jo super hyggeligt og sådan noget. Så ja, nu laver vi en video herindefra. Hvilket også er super hyggeligt. Ham her, han kom ind i går, faktisk. Så det er jo super fedt. Er Panda herinde? Hvor Panda han? Nej, jeg skrev det lige før. Der. Han er stadig online. Jeg ved ikke lige, hvor han er henne.
Han er måske ude at skaffe ressourcer. Men ja, det er super hyggeligt at spille herinde. Jeg ved ikke, om jeg vil lave mere i episode 1, fordi at episode 1, der vil jeg gerne sådan vise bare, hvad vi har lavet, og lige fortælle om, hvordan den her serie, den kommer til at foregå og sådan. Og det tror jeg, jeg har gjort meget godt egentlig i det her klip nu. Så ja, jeg ved ikke, om videoen den er lang nok. Men der er jo ingen grund til at fylde på med ligegyldig snak. Så jeg tænker, at jeg afslutter den her episode ved at sige tusind tak, fordi at I har sendt med. Og jeg håber på, at mange af jer, også fra YouTube, vil komme ind og spille med herinde på Tawny. Og som I nok lige så der, så har jeg altså også fået en Optifine kappe. Og det er simpelthen fordi, at jeg ved ikke, hvor mange af jer, der ved, om jeg kører på bærbar computer, men det gør jeg, og jeg kører ikke særlig smooth FPS, må jeg sige. Lige nu så optager jeg med omkring 40 FPS, og det er ikke særlig godt. Det er ikke særlig meget for en YouTuber, det vil jeg sige. Det er det hele taget ikke særlig godt. Så ja, Optifine har virkelig hjulpet mig meget, fordi hvis jeg ikke havde Optifine, så ville jeg stå her i dag lige nu med 20 FPS, cirka. Så ja, Optifine, det har virkelig hjulpet mig meget igennem mit YouTube-liv. Så derfor så har jeg simpelthen valgt at donere og også få mig skaffet mig sådan en her kappe her. Så ja, det er jo super nice, synes jeg selv. Og jeg kan også virkelig godt lide den her kappe. Den er jo smuk. Og så er den pink. Mandy pink. Så ja, det var egentlig bare lige det, jeg ville fortælle jer. Så ja, jeg håber på, at I alle sammen vil få, eller ikke alle sammen, men jeg håber på, at mange fra YouTube også vil komme ind og spille med. Det er i hvert fald super hyggeligt at optage og streame herindefra og spille herinde i det hele taget. Så jeg håber, at I vil komme ind, spille med, join vores town, og ja, så håber jeg, at vi ses i min næste video. Enten herindefra eller fra Cassiopeia. Selvfølgelig så stopper jeg ikke med nogle af mine andre serier som Cassiopeia og sådan noget, men det her, det er i hvert fald en anden serie, som kommer til at køre på min kanal, og jeg håber, at I vil tage godt imod den. Og jeg håber, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt alle sammen, til vi ses igen. Hej hej.